Jeg hedder Hans Erik Nielsen. Jeg er 60 år gammel, og i øjeblikket så befinder vi os på et af mine firmaer, som hedder A-Flis. Udover det så driver jeg Skovbyholm, som er en større dansk skoventreprenørfirma. Mit liv kort fortalt, det er, at jeg har været 18 år i militæret. Og i den forbindelse, når man var i det danske militær, så fik man lejlighed til at have en civiluddannelse, og der uddannede jeg mig til skovfod. Og jeg har altid brændt for noget, der havde med naturen at gøre. Og da jeg kom til at arbejde med træ, så faldt det meget naturligt, og jeg havde let og interesseret mig utrolig meget for de produkter, der kom ud af naturen. A-Flis, som vi driver her, har jeg drevet i 8 år, og det er en biobrændselsforretning, som sælger 50% til detailhandlen og 50% engroshandlen. Vi laver ca. 2.000 tårne brænde på paller, tørret og stable, og så laver vi ca. 1.000 rummeter, som bliver solgt i løsvægt med en lastvogn og en container, der kommer og tipper det af i folks indkørsel. Udover det, så sælger vi 2.000-3.000 tons træpiller og nogle biobriquetter af 1.000 stykker om året. Jeg valgte Hakke Pilke, fordi at jeg har haft, det er min maskine nummer 3, og da det kom på banen, at de havde en, der kunne tage noget større diameter og have en større kapacitet, så faldt det mig meget let for, at det var det, at der var behov for her i forretningen. I det, der er 5 mand, der går i produktionen, og det, at det skal være meget stabilt, for ellers har jeg folk, der står og venter inde i pakkeriet på at pakke pallerne. Og jeg mener, at Hakke Pilke, det er en meget stabil maskine. Jeg valgte 55 brugeren, fordi at vi er et firma, der er vokset meget og har brug for kapacitet. Og jeg har brug for, at man lige nu akkurat når op på 55 cm i bøgekævler. Det er det, vi kører mest. Så det er lige den maskine, jeg har stået og manglet, og er super tilfreds. Altså, da jeg talte med importøren Anders Mikkelsen her, så fortalte han mig om, at den havde en langt større kapacitet. Og jeg er vant til at købe en del maskiner, og vil gerne se det med mine egne øjne og afprøve det. Man må sige, at jeg ikke er blevet skuffet. Maskinen den har en kapacitet mere end den anden. Jeg havde en Pro 50 på ca. 45% mere ydeevne. Og det har vi behov for, når der står 3 mand med transportvogne og pakker i 8 timer hver eneste dag. Hakke Pilke, det er en maskine, som er let at betjene. Og den service, vi har her i Danmark i hvert fald, er utrolig. Når jeg ringer og kører de stykker, så er det lige meget om klokken. Den er efter fyraften, så får jeg vores montør til at komme og kigge på det, og som regel så kan jeg køre næste morgen igen kl. 7. Er det en større reparation, jamen så har jeg lavet som regel inden for 24 timer. Og det skal man efterhånden lede længe efter at få den service, som jeg har fået her i Danmark. Pro 50'eren er en maskine, som udskiller sig fra resten af serien ved, at den har en langt højere kapacitet, og udover så tager den en lille smule større diameter. Men at den kan flække en bøgestamme i 24 stykker af én gang, er faktisk det, der udskiller sig mest, og så selvfølgelig kapaciteten, det så giver. Af tydelige forskelle kan jeg nævne, at den har en langt større kapacitet som nummer et. Det andet det er, at vi lige akkurat kan tage de stammer, som vi sorterede fra med Pro 50'eren. Dem kan vi køre igennem 55'eren herover. Og så betyder det selvfølgelig noget, at den har den større trykkraft, således at vi kan kløve et stykke bøgetræ i 24 brændstykker af én gang. Og det giver en meget større kapacitet på produktionen.
En af de væsentlige årsager til at skifte, det var diameteren. En forøgelse på 5 cm lyder ikke ret meget. Men udover det, så de 5 cm giver rigtig meget, for det er lige der, hvor det lønner sig meget mere. Vi får meget mere ud af en rummeter. Det giver i hvert fald 10-15% mere, når vi kommer op og kører tykke kævler. Med Pro 50'eren, der har vi en fremgang på vores kapacitet. I gamle dage lå vi på en dagsproduktion med 2 mand, der stavlede på cirka 20 paller. I dag ligger vi på et par 30, 32 i går, og jeg må sige, at det er noget, der vil noget, og om ikke andet, så håber jeg, at vi kan se det på bundlinjen overgået. Og alting i den verden, det går mod større og mere effektivitet, og det mener jeg absolut, jeg har fået med Pro 55. Vi har haft Hakke Pilke i cirka 15 år, og har haft 3 maskiner. Altså, det er nummer 3, vi har nu, og vi har været super godt tilfredse og har haft ikke en grund til at kigge efter andre mærker. Det blev Hakke Pilke denne gang, og det bliver det garanteret også næste gang. Jeg kan kun anbefale Hakke Pilke, fordi at det er en super maskine. Den er prisbillig, i drift, og den service, jeg har fået her i Danmark, der har jeg intet at udsætte Hakke Pilke for. Jeg er en super tilfreds bruger af Hakke Pilke. Med hensyn til at fabrikere brænde, så må jeg sige, at det går mere og mere på miljø det hele. Og i øjeblikket der producerer vi dansk brænde for danske skove, og vi undgår hele den fragt over for Hviderusland, hvor det meste brænde kommer i tårn og bliver kørt heroppe i lastbiler. Her der er det 3 km den nærmeste skov, der modtager vi det brænde, de laver, og forarbejder det her, så vi undgår hele den lange transport, og det bliver jo helt CO2-neutralt det hele. Så et fantastisk koncept, og det er jeg selvfølgelig glad for, det er, at bundresultatet bliver, håber jeg, lidt bedre.